Hej, jeg hedder Søren, og jeg er bachelorstuderende her på klinisk mikrobiologisk afdeling på Rigshospitalet. Jeg har været her i flere omgange. Jeg har været her i modul 10, 12 og 13, og så nu her nu. Jeg har været utrolig glad for det. Det er en venlig afdeling. Personalet er rigtig venlige og svarer gerne på spørgsmål. Hvis de ved det, så svarer de selvfølgelig, og hvis de ikke ved det, så finder de ud af det og kommer med et svar. Vi får selv lov til at have prøverne i hænderne, og det er vigtigt i forhold til, at man får noget erfaring i at arbejde med prøverne. Så jeg er rigtig glad for at være her og ser frem til at få mit projekt færdigt.